Hvad? Jeg har ikke her. Og jeg siger her. Eller kan de der fremme samlet med? Okay. Jeg gider ikke. Sådan! Ved I hvad, så gør vi lige. Så kommer lige ned herover. Så er det 4 mod 4. Så sidder derovre til venstre. Ja. Det mener du ikke, vel? Jo da. Jeg har ikke nogen sæk, så kan jeg ikke. Hvad? Hun har ikke nogen sæk. Nej, men den låner du bare en af de andre, så når de Det er simpelthen for besværligt. Det gider jeg ikke, det er for besværligt. Nej, det er mit boller. Hallo? Kom så, dit vilde dyr. Nej, det skal vi ikke. Henrik, du kan være med nu. Ja, det skal vi. Sarah, jeg vil tage den ordentligt på. Ja. Ja. Okay, jeg tager godt til at Det er ikke så ordentligt langt skridt. Fordi vi er piger, vi gider ikke at sækkeløb. Nej. Det gik i stykker. Fuldstændig utroligt. Jeg finder bare en knude på. Vi skulle lave tækkeløb, og der står 3 mennesker, der er klar. Resten er på den ene, den anden, eller den tredje ude boykotte. Mange andre ting. Det er fordi, det er vores speciale, det er det, vi er bedst til. Vi er først at blive beskidte. Det kan jeg ikke gøre noget mere. Nu kan jeg ikke lege. Nu kan Nej. Det er jo et plastik, det er svært. Så. Ja. Det løber og falder, og så slår man sig, det gider folk ikke at gøre. Jeg skal bare holde i hovedet, så dør jeg. Der er vi gutter. Ved I hvad? Stop det hele. I kan holde frit, så jeg gider ikke med det.